For nogle år siden, der fandt jeg en svamp, der hedder kridthat, og det er nøjagtigt i det her område her. Jeg har lidt efter den indtil i dag, hvor vi har fundet den. Den vokser på døde grantræer, og den er ret genkendelig, når vi er i sådan en granplantage her. Så den vokser altså på de her stube. Line, med, du kan ikke, kan vi filme den her, eller hvad? Eller skal jeg tage kameraet? Hvis du lige får kameraet. Nu skal vi lige prøve så. Den er nemlig lige her. Super fed svamp. Sådan meget tyndkødet svamp. Den kunne minde lidt om de her sommerøsters hatte, men man er altså ikke i tvivl, når man ser den sådan her. Super, super fed. Fantastisk. Så den hedder kridthat.